Du har ringet til Emily Lodberg. Hej, det er 19. december, og jeg har altså købt juletræet. Skal I komme forbi, og så kan vi pynte den sammen. Vi ses. Hej. Ej, jeg har altså glædet mig til det her. Jeg synes, det er så hyggeligt, når vi pynter juletræ hvert år. Så jeg er mega glad for, at du lige ringede. <laughs> Men er det Jeg ikke mærkeligt på, med de traditioner og med juletræet og sådan noget? Hvem har fundet på jo, det der med juletræet? Med ikke? julekugler og julestjerner og Ja, det må slik være. På træet ja, det, det, det er jo mærkeligt noget, ikke? Hvem har fundet på, at det var en god idé? Vi skal fejre Jesus fødsel. Jeg ved, hvad vi skal gøre. Vi skal gå ud i skoven, og vi skal falde et træ. Yes. Og vi skal bringe det ind i stuen Åh, oh, mor vi en... bliver så glad ja, og så finder At vi, vi en tager fjerde... skoven ind i huset ikke? Ja. Og ikke bare det Så skal vi hænge ting på det mm. ikke? Jamen et eller andet sted Nogle af de der traditioner Det kan de er lidt mærkeligt Det er ikke? faktisk lidt skøre. Eller hvis man, hvis man tænker over Den er jo hyggelig Men hvis man tænker over <laughs> At vi også tager en gren Med små hvide ja. blomster Men altså en mistelten ja, ja, ja. Vi hænger den op i døren og så skal man kysse, når man går igennem. Det er jo også... Altså, når, når man tænker over det, Jo. Det er da også helt vildt mærkeligt, altså, at man er kommet på det. Ja, nemlig. Eller at man og så også bruger jeg alle sin tid for at, det er at undgå også... det der mis. Ja. man skal ikke gå igennem døren overhovedet. Går den anden vej. her i stuen. Tag den anden dør. Nej, men altså, og, og altså, det er jo sådan nogle ting, vi er totalt vant til, man har jo gjort det altid. Ja, men det er, ja. men det er lidt spøjst, at vi også skal, ja, det det. skal altså, tælle ned til den 24. som om man bare ikke kan vente. Ja, det, er, altså, det er der da også et element af, men... Men det, det er, er så, så enormt Putin. hyggeligt, at lave nogle ting, som et eller andet sted måske ikke giver det store mening, men alligevel, de er traditioner. Ja? Ja. Og traditioner ja, det der... skaber rigtig meget, mm -hmm. og det er godt. På en eller anden måde, det er helt meningsløse, der faktisk giver mega meget mening. Ja. I familien for eksempel. Ja, det fordi jo, det. Det, fordi... og, ja, og lige generelt set, ikke? at vi ja. skaber traditioner. Fordi øh, det der de ja, traditioner, det er det, der holder os sammen. Okay? Mm -hmm. Æh, det gør at vi mødes. Hvis, hvis jeg bare sagde til dig, jamen, skal vi ikke bare ud i skoven og fælde et træ? Så vil du sige, nej, vi skal da passe på naturen, og vi skal ikke ud i <laughs> tingene. Nej, nej, vi fælder et træ, og vi hiver det ind i stuen, og så efter en uge, så smider vi ud. Ja. det det er Så tænker man, okay, hvorfor skal man det? Men den anden side, det er, at når man gør noget, som er måske lidt fjollet sammen, og man skaber en tradition ud af, det rent faktisk, de holder sammen. sammen. Og når man gør noget, der er sjovt sammen, og så man gør gentagende gange, ja. altså en tradition, det er jo også det, der giver minderne. Og Jamen, når jeg tænker tilbage på min barndom, for eksempel, altså det er jo nogle af de der traditioner, som er det allerbedste, som jeg tager med mig. Altså det er, når man tænker tilbage på, at vi har gjort de der dat, pyntet juletræ, og vi har gået om juletræet, og vi ja. har spist de der datte hver eneste gang til jul, ja. eller hvad det måtte være, altså hvad vi har haft af de traditioner, det er jo det, man tager med sig. Men det er også vigtigt, at man er bevidst om det, ikke? at man gør det, fordi man skal have en tradition for at skabe en god minde i den sammenhæng. Ikke? Ja. At, man skal, at man skal handle på noget, ikke? og, og man, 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 bruger den energi og den handling på, at, at okay, det er et juletræ, og vi pynter det sammen, men det er så meget mere end det, det er fællesskab med hinanden, det er hygge. Ja, det er jo egentlig ikke den, det handler om. Altså, det er Nej, faktisk ikke traditionen, det handler om. Men man er nødt til at gøre det, om, ja, for, for at, at få det der skabe sammenhold. det der Jamen, det er faktisk gode minder. Fordi det er jo ikke, vi kan jo hygge omkring alt muligt. Alt det er jo muligt. ikke selve juletræet, der gør Nej. det. Det er jo bare, at vi man mødes. Kan, ja. Man kan lave en aftale, at vi mødes en gang om ugen, eller en gang om måneden, og drikke en kop kaffe ja. på en café. Ikke? Jamen, man skal da gøre det, mm -hmm. for at det bliver en tradition, og så ud af det vokser nogle gode minder. Ja. Ikke? Øhm, men fordi det er så nemt i livet, det, så, at, at så snakke om, oh, ja, skal vi ikke komme sammen, skal, skal vi ikke finde tid at drikke en kop kaffe? Ikke? Vi ser det til alle hele tiden. Ja, ja. Lad os finde tid at ja, ja. drikke kaffe. Og det sker bare aldrig. Ikke? Der kræves det der handling. Og det kan være, at det er omkring noget fjollet. Men det kræver jo en handling. Det er jul, så vi får fat i det træ. I de træ og så pynter vi det, og så skaber vi nogle gode minder sammen. Ja, man skal ligesom finde den der imitation, eller ja, ja. et eller andet, som ligger op til, at det giver mening og ja. ligesom mødes. Også fordi det vidner jo om, at det handler om mødet, ja. mellem for eksempel os som familie, eller som venner. eller øhm, Men det er vigtigt at netop handle. Og jeg ved faktisk ikke, om, om du ved det, men blandt mine venner, så har jeg mange interne jokes omkring, at jeg faktisk lidt er queen af det her med at sige til folk, Nå, men lad os lige finde en dag. <laughs> yeah. Det bliver jeg totalt mobbet med. Og, og det er en dag, fordi... kommer aldrig. <laughs> Nej. Og det er faktisk også... Jeg, siger jeg kan også finde på at sige til folk, som jeg ikke rigtig har lyst til at se. Ja. Yeah. Øhm, <laughs> men det er, fordi jeg er så venlig, Så dejligt det menneske. Men, men... men der er brug for handling, fordi det, det betyder noget at ja. mødes. Øhm, og, det, og rammerne kan egentlig være lige meget. Det er det der med at være sammen. Ja. Fordi det, det er det, som... som som skaber værdi i livet. Ikke? De der værdier, vi har brug for. Hvad er vigtigt i livet? Er en kop kaffe vigtigt i livet? Nej, men vi har brug men for den kop kaffe for at komme sammen. Ja. Og hvis vi ikke Fælde er sammen, sammen vi... så kan vi ikke snakke. Så kan vi ikke lære hinanden kende. Så kan vi ikke komme dybere ned i en samtale. Ikke? Så kan man komme tilbage og sige, jamen, en kop kaffe er ingenting. Ja, fuldstændig rigtigt. Men en kop kaffe, det skaber en tradition som gør det muligt, at det vigtige værdier i livet kan komme frem. Ikke? Og jeg synes, det afspejler, hvem man er som menneske, som familie. Altså det værdisæt, man har med sig. Og, øhm, fordi det er netop vidner om, at man prioriterer yeah. at, at være sammen, og have det her sammenhold. Og jeg kan også mærke, nu hvor jeg selv skal have en lille pile om lidt, at det er noget, jeg har lyst til at, at virkelig give videre. Yeah. Vigtigheden af, at man tager de her kop kaffe ikke for kaffens skyld, men for ja. menneskets skyld. Ja. Ja. Og at man og at man mødes omkring traditioner for at holde på familien. Ja. Noget af det vigtigste i hele verden. Jeg har hørt. At holde på sine venner, og ja, det, vil, det, er det er en kæmpe værdi, hun skal have videre. Jeg hørte en foredrag af en psykolog engang, og det er mange år siden. Men han sagde, hvis du vil gerne beholde venner i længere tid, så skal du skabe traditioner. Fordi det er traditioner, der, der holder os sammen. Det er de traditioner, der skaber gode minder. Og det er traditionerne, det gør at det er vigtigt, de værdier i livet kan komme frem. Ikke? Øh, uden dem, så kan, du ikke, så kan du ikke opleve at have det der venskab over længere tid. Du kan ikke nå at bygge en familie op. Det sker ikke af sig selv. Man er nødt til at handle. Mm. Så nogle gange, så skal man tage udgangspunktet i noget som, fjollet, som et træ ind i stuen for at fejre Jesu fødsel. Yeah. <laughs> det giver ingen mening. Nix. men alligevel. Men alligevel det gør også, at vi husker. Skal vi ikke pynte det her træ? Jo, inden det. <laughs> det står vinder. Og, vinter, og øhm, ja, lad os finde nogle julekugler og lidt forskellige vi kan putte på. Lidt julestokke, men øh, det bliver mega hyggeligt.